Nej, han siger ikke meget, men du har været alene med 2 tasker. Nej, jeg tænker at gå til politiet. Han kan jo ikke være her. Jeg vender tilbage senere. Hej Poul. Hej Lilian. Jeg leder for en lille lort, der hedder Jonas, og jeg skal høre, om du har set ham. Ja, han var her lige. Var her lige? Hvad mener du med var her lige? Han er her. Kom ind. Jonas! Jonas! Skat, vi skal hjem! Jonas! Hvor mange steder kan man lige gemme sig inde i en kirke? Ja, gem dig her. Der er intet hemmeligt, som ikke skal åbenbares. Og der er intet skjult, som ikke skal blive kendt. Hvad skal det betyde? At vi nok skal finde ham. Sorry, du skal deale med alt det her lort. Han er bare altid sådan til besvær. Du er også velkommen til at komme tidligt til gudstjenesten i morgen og finde ham der. Det er noget, han gør med vilje. Nogle gange så vil jeg bare ønske, at han var... Puff. Sorry. Og det er helt i orden. Hvad er der sket med hans øje? Det ved jeg ikke. Jeg holdt fest med nogle venner i går. Vi drak lidt for meget. Og så da jeg vågnede, så havde han det. Årets mor, ikke? Ved du, hvem der har gjort det?
Måske var det mig, jeg ved det ikke. Har du både et børn, måske? Har haft. Hvor gammel noget? Ja. Han nåede lige at blive gammel nok til at købe ham en PlayStation. Tror du, det var med vilje så? Du ved, for Gud eller sådan noget. Det er svært at sige. Hvad tror du? Jeg tror i hvert fald ikke, det var meningen, at jeg skulle have haft børn. Jeg skulle bare få den abort. Men folk som dig, de sagde, at det skulle jeg ikke. Så jeg fik den ikke. Se bare, hvad det er blevet til, ikke? En dreng, der hader hans mor. Og en far, der har skrevet. Det bliver kun værre for Jonas. Jeg har gjort alt, hvad jeg kunne. Jeg duer bare ikke til at være mor. Gennemtræk. Er han løbet videre, tror du? Det ser sådan ud. Man nok have løbet og lede efter ham så. Nej. Gå hjem og hvil. Jeg håber ikke, han er kommet noget til. Lilian? Du er ikke nogen dårlig mor. Du kan godt komme ud nu. Jeg stod der gemte mig her. Det er min kirke, du. Du er god lige ved døren. Hvad så nu? Nu har jeg en god idé. Ej, det er jo ingen makrabatten der. Ej.